Jeg kan berette, at der var ganske mange gæster, som ikke havde bestilt indendørs pool, indendørspool, men de fik det. Ekstra med. Ingen ekstra betaling, men de fik altså en lille pool med i soverummet. Så det var ille. Det var väldigt slemt. Og Lanzarote flygplats, Lanzarote lufthavn var stängt ner i 2 dagar. I 2 dage. Massor med fly som måtte lande på Fuerteventura, fordi I gik ikke at lande på Lanzarote. Og nu ser ni hvor godt der er hernede igen. Der ser ni kaktusen. Ni ser ficus, og sen ser ni en anden kaktus på det kant. Agave-kaktuser. Agave. Der findes over 200 forskellige agave-kaktuser. Og ni kender alle agave på tequila. Man gør jo tequila på agave. Men det er den, der hedder agave azul. Agave azul. Den blå agave. Den blå agave, altså den, og det er fortfarande ingenting, om man har højdskræk. Denne her agave, altså azul, er den, man gør tequila på. Denne agaven, I ser her, det er en af de 4 forskellige oliker, som hedder agave americano. Agave americano hedder denne. Og det stammer altså også fra Sydamerika. Masse florer og alt det kommer til fra Sydamerika importeret. Ligesom folket og sproget. Masser af lokale folk før i tiden, de kom hertil fra Sydamerika. Så man har folk, som stammer fra Colombia,